kom helt op på græsset. Kan du overhovedet nu at fange det? Ja, på video kan du ikke. Ja, ja. Den trus, den er ikke beregnet til mikroovnen, vel? Nej. Det kan jeg da huske, vi havde sådan nogle. Ej, det ligner ikke sådan en. Jeg havde jo min, hvad hedder det,